vi skulle hugge skolens folkevognsgruppe årgang 77. Han havde noget familie i Ishøj, og jeg ville til Roskilde, der boede min mor. Det med at være anbragt, man ville jo helst bo derhjemme hos sin mor, ligesom alle andre. Er der forskel på unges reaktioner og ældres reaktioner her? Ja, altså jeg har jo altid en kiste med, og jeg tilbyder altid folk at komme op og ligge i den. Og når jeg har minikonfirmander, det er 3. og 4. klasse, de trækker lod og står i en lang kø, og står præsten og tager et billede af dem. Når jeg så har konfirmander, det er 7. klasse, det er måske halvdelen, der tør komme op og ligge i en. Og når jeg så kommer op til sygeplejeskolen eller sosu-skolen, så er det en enkelt eller to. Og jeg vil sige, det er første gang nogensinde i min karriere, jeg har haft en, der er lidt op i årene til at ligge i kisten. Så det var så sejt. 2, 3, og sådan. Nylig er blevet nedsat på Læringscenter Himmerland. Og vi havde ikke i vores vildeste fantasi troet, at vi skulle stå her i dag. Vi havde ikke i vores vildeste fantasi troet, at vores politikere endnu en gang kunne finde på at træffe så vanvittig en beslutning. Det får konsekvens, det er, at Karl Johan her, han ikke vil kunne få en almindelig folkeskoleuddannelse. Han vil simpelthen ikke kunne rumme en helt almindelig eksamen, når han kommer i 9. og 10. klasse. Det betyder, det er børn, der går ned med stressreaktion, med skoleværing, sidder og ryster og ikke magter at komme i skole. De får heller ikke en almindelig uddannelse. Og faktisk i 1996, der brændte vi over 1 million tons kul af ud på blok 7. Siger direktør hos Fjernvarme Fyn, Louise Høst, der stod i spidsen for en sidste rundvisning på kulanlægget, hvor finansminister Nicolai Wammen havde fået til opgave at trykke på den knap, der sendte det sidste kul ud af anlægget, blok 7. Så er der trykket. Du begynder tildeleren deroppe. Så kommer det ud i røret nu. Med den beslutning her, der har vi lige sagt farvel til ca. 1% af hele Danmarks CO2-udledning. Jamen, jeg blev elektriker, og så nåede jeg faktisk også at blive installatør. Ja vel, jamen, det er jo en stor uddannelse faktisk. Ja, jamen det er det jo faktisk, ja. Akademisk uddannelse ja, faktisk. Ja. Oh, remember how excited we used to get when I was young. Man går alene på værtshus. Hvis man er ægte værtshusgæst, så går man bare ned, og så sætter man sig for en øl, og så snakker man med den, der er ved siden af. Og det er helt charmen ved det. Det er det her med, at man lærer det lokale kvarter at kende, og man lærer de folk at kende, som kommer der jævnligt, og som arbejder med alt muligt andet, end man selv gør. Til højre er det Frederiksgade, der fører over Frederiksbroen, som er den første støbejernsbro i Danmark. Du sidder der for Socialdemokratiet. Ja. Hvad betyder det at være socialdemokrat? Hvorfor har du valgt det her parti? Grunden til, at jeg er socialdemokrat, det er, fordi jeg synes, at altså man kan sige, når man spørger politikere, hvad er jeres mærkesager, så er der jo rigtig mange, både fra den yderste venstre til den yderste højrefløj, som egentlig har mange af de samme. Altså det er god ældrepleje, værdigt liv, grøn omstilling osv. osv. Mange siger jo det samme. Og så er det jo dybden, og den vej, vi skal derhen, hvilke metoder vi bruger, der gør os forskellige. Ja. Og der er menneskesynet i Socialdemokratiet, det kan jeg godt se mig ind i. Hvad fik dig for 10 år siden til at vælge et liv som vagabond? Jamen det var jo det der med damen, der gik galt og røg en tur på skadestuen efter et mindre stiksår. Og det synes jeg så ikke var, det var ikke værd at vende tilbage til. Så fik man lov til at beholde det hele. Og jeg gik min vej. Jeg startede med at gå fra Roskilde til Hadersund, hvor jeg havde en kammerat. Så boede jeg hos ham i 3 uger, så gik jeg videre. En ting var tvangssterilisation, det andet, som også er blevet foretaget meget på, især i Danmark, var jo det hvide snit, lobotomi, som vi har jo den uheldige rekord, at vi i Danmark
i den periode, man gjorde det fra 39 til 1983. Til 83 den sidste hvide snit, altså kirurgisk indgreb i hjernen, hvor man adskiller de to hjernehalvdele. Der er vi jo så det land, der har flest antal hvide snit i forhold til vores indbyggertal. Og det var så især noget, der kunne gå ud over måske dem, der var her på et kvindeafdeling, fordi de var måske meget udadfarende, og man har måske ikke sådan en erfaring med udadfarende kvinder, og så måske især, hvis de var udadfarende seksuelt, så var det jo endnu værre, ikke? Og så skulle de jo både det ene og andet. Så tænkte man så, at de her indgreb, de kunne hæmme det her. Både at forhindre dem i at reproducere sig, men også hæmme deres udadfarenhed. Og jeg tror, folk er træt af, at det eneste løsning, de får, forsikringsselskab for eksempel, vi er også efter forsikringsselskab, som siger bare, ud at købe noget nyt. I stedet for, at man tager det her genstand og siger, kan de repareres, kan de ikke repareres. Højgevind ind i. Og så kommer der så en ny bold ind. Og det er en projekter, kan jeg se? Ja, det er en projektlampe, og så kan den dreje rundt, ikke? Ja. Det var smart nok. Så får den i hvert fald noget længere liv. Jamen det gør den jo, for den var jo på. Ja. Jamen det var ren plastik, og det var bare knækket, ikke? Altså her der er det jern. Det er en læssingbøsning, der sidder der, hvor jeg har skåret gevind i og sat hellekøjegevind i. Ja. Og så en bold igennem. Ja. Hvad vil du sige? Fordi jeg tænker tit, når jeg ser dem, at de hænger meget i 70'erne. Det er et eller andet sted. Det er som om tiden er gået i stå et eller andet sted fra måske 1960 til 1985. Der er sindssygt meget nostalgi i at besøge værtshus, og jeg føler jo også, når jeg træder ind i et værtshus, at jeg møder historiens vingeshus. Og det gør jeg også i form af, at jeg taler med stamgæster på 75 år, eller 80 år, eller 60 år, og kan få historier, jeg ellers ikke ville have fået. Og så er det bare fedt at se på patinaen, synes jeg, og de gamle møbler, og hvis der måtte være en gammel støde bog på en hylde. Alt det her lidt tilfældige, der er dukket op gennem årtierne. Min mor vil nu svinge hånden, som hun har gjort så mange gange, især med dukker på. Hvis der er nogen, der kan føre en hånddukke, så er det min mor. Og her kommer afsløringen. Teaterflisen 2024, Jytte Appelstrøm. Og der ligger du, mor. Og det er jo fantastisk. Hvis der er nogen, der har givet sin kærlighed og sit blod til Frederiksberg teaterverden, så er det dig, mor. Ja, mor, hvordan føles det at se dig selv ligge der? Ved du hvad, det var mærkværdigt. Men altså der er simpelthen så mange minder med den traktor, der er. Der er også nogen, der vil købe den og så sætte den i stand. Det vil jeg ikke. Jeg vil hellere finde en, der vil hjælpe mig ved at sætte den i stand, så jeg kan beholde den. Fordi altså, den dufter af far. Der er ingen tvivl om. Det er det, jeg har af ham. Det er din far, der står der? Ja, det er det. Det er timian. Det er alle krydderurterne, som ikke er så vintersarte. Dem, der er vintersarte, de er røgnet ind i fyrrummet. Efter krigen i 1864 blev det sat hårdt ind for at integrere de tidligere hertugdømmer i det øvrige Tyskland. Et af midlerne var en storstilet udbygning af infrastrukturen i Nordslesvig. Planlægningsarbejdet med at oprette en småbane gik i gang allerede i 1883, men blev ikke ført ud i livet. Tanken blev genoptaget i 1892 og skulle opføres inden for rammerne af den nye preussiske Kleinbahngesetz fra 1892, hvilket gav mulighed for at anlægge lokale jernbaner. Kleinbanerne var hverken beregnet til tung trafik eller store hastigheder og blev anlagt med lette skinner med en sporbredde på 1 meter. Jeg ved ikke, om du sådan instant kunne mærke, at jeg var nok den bedste skuespiller af alle sammen. Ja. Altså, det var jo det siger det var jeg, det kom direkte ind fra sidelinjen og sagde, okay, hvem skal have den mest spektakulære? Jamen, så jeg havde dels den mest spektakulære, men sandelig også det var, den dyreste effekt i hele filmen. Jamen, jeg kunne jo mærke også, da du kom ind, det var, fordi jeg ville lave det på en måde, så sagde jeg, er du sikker på, at det er den rigtige måde? Sagde jeg det? Nej. Nej, det er simpelthen ikke stået. Det var første gang nogensinde. Min karakter jagter Lasse, og Lasse taber noget ud på vejen, så ligger der en deodorant. Det er sådan en gammeldags spray-deodorant. Meget skidt for miljøet. Det er jo 2 farlige deodorant. Og en eller anden grund, zombien tager den op og bider i den og ryster den, og så springer hovedet i det. Det kan jeg godt huske, du spurgte, hvorfor gør den det? Ja. Jamen, det gør den bare. Den er jo zombie. Den skal jo bare se, om den kan spises. Ja. Jeg vil gerne byde jer velkommen til
og rigtig hjertelig velkommen til dette års fantastiske prisgalla i Lolland Kommune. Og efter underholdning med gospelkoret var det tid til at uddele den første pris, som var frivilligprisen. Og det var et udvalg, der pegede på, at Jesper skulle have den her pris. Jeg forstår det. Jamen, det er jo en pris, der gives til folk, der har gjort en ekstraordinær indsats, og som er blevet nomineret til prisen af nogen, der står en nær, eller har lagt mærke til det arbejde, der bliver lavet. Ja. The really philosophy is to make people happy by give them food made by love. That's the main point, and I try to make it cheap as possible. Det er tidlig morgen midt i Christiania, midt i København. Det er Lasse, der er på salaterne i dag, og han har nu lidt under 6 timer til at lave en salatbuffet, inden morgenstedet åbner kl. 12. At spare så meget på vandet som muligt. Dels så er det jo en ressource, en kostbar ressource, men vandet kan jo lave lige så stor skade som branden, så vi ønsker ikke at fylde en lejlighed op med vand. Helst skal der jo bruges så lidt vand som overhovedet muligt. Så 4.000 liter vand, det slukker man rigtig meget brand med. Nu står vi så ved de første smagskasser her. Ja. Vil du fortælle lidt om, hvad det er, du byder på her? Ja, jeg vil først fortælle dig en rigtig god historie om en bille. En lille bille. En lille flyvende bille. Og så kommer den lige flyvende hen i sin egen lille køkkenhave. Og så tænker jeg, den skal lige spise lidt persille. Og så tænker jeg, jeg magter ikke at flyve hjem. Ved du hvad, sådan kan? Så den flyve nedenunder. Det skal nok blive godt at få den autentiske udstråling, som vi gerne vil have, at taget skal have. Det mest udfordrende, det har været at skaffe egetømmer. Det har været et meget, meget stort problem at skaffe tilstrækkeligt meget, fordi det er rigtig, rigtig meget, vi har skulle bruge. Vi er oppe på nu og har brugt omkring 8 kubikmeter, så vi ender måske med, inden vi er helt færdige, at have brugt 10 kubikmeter. 16 sagsbehandlere i Københavns Kommunes jobcentre føler sig chikaneret. De føler sig så chikaneret, at de har anlagt en retssag mod en lille dame fra Nørrebro. Bitten hedder hun. Bitten har nemlig hjulpet et utal af københavnske borgere igennem lange og udsigtsløse sager i kommunens jobcentre. Og det har hun gjort gennem et solidt kendskab til loven, men det er ikke altid nok. Det er nemlig tit, at sagsbehandlerne ikke følger loven, og så kan man jo klage, eller kan man?